Hope the Line. Intro. Det er sådan her. Min vej igen. 3, 4. Langsomt. Yes. Så kommer der et vers til Hope the Line. Skal vi have fat i en B-mål? Skal vi have fat i en sidst-mål? Og en fis-mål? Og sådan siger jeg 3, 4. To gange, så anden gang, undskyld, tredje og fjerde gang, så siger den op til en D. Kommer igen. Så fjerde gang, femte gang, undskyld.